Hej og velkommen til Sekas fotostudie her i Hamburg. Mit navn er Andreas, jeg er salgschef for Seka Danmark og skal i dag lige lave en lille kort produktgennemgang af to af vores mest solgte søjlevægte. Der er tale om vores Seka 799 og vores Seka 704. Begge modeller er medicinsk klasse 3 godkendte og opfylder dermed alle lovmæssige krav, der er for brug i et hospitalkontekst. Derudover vil jeg gerne have, at I lægger mærke til, hvordan displayet er placeret på de her vægte. De sidder nemlig lige op fra vægten og gør det dermed muligt at placere vægten helt op mod væggen, så I får så meget plads som muligt rundt om væggen. Dermed undgår I også for eksempel at brække displayet eller andet, som er et velkendt problem hos andre modeller på markedet. Hvis vi kigger lidt nærmere på vores Seka 799, så er det næsten alle, der har set den her model før. Det har længe været en populær model for hospitalerne, og den står rigtig mange steder i Danmark. Søjlen heromme er lavet af stål. Det samme gælder for platformen hernede, som desuden er dækket i en skridsikker gummimåtte. Hvis man kigger ned på fødderne hernede, vil man hurtigt lægge mærke til, hvordan fødderne er placeret meget bredt for at sikre en høj stabilitet. Selvom vægten ser meget stabil ud og fastlåst, så er der faktisk monteret hjul bagpå, som gør, at den er nem at transportere fra A til B. Denne mobilitet er yderligere forstærket af dens mulighed for at køre på batteri. Hvis vi går lidt mere i dybden med displayet på vores Seka 799, så kan man se heroppe i toppen, at der er en tænd- og sluk-knap i form af den grønne knap. Derudover så har den klassiske hold-funktion, som man bruger til at fryse vægten på displayet. Den har desuden en tærrefunktion, hvis der er noget, man gerne vil have trukket ud af ligningen eller nulstille vægten, mens der er noget på den. Men derudover så har den også en BMI-funktion. Ved et enkelt tryk på BMI-knappen her, inden man går i gang med vejningen, så er det muligt at indtaste patientens højde. Og når man så har indtaget den vægt, og patienten træder op på vægten, så får du udregnet en BMI med det samme. Derudover så har den også en autosluk-funktion. Når vægten altså stået uden at være i brug i omkring et minut, så vil den automatisk slukke for at spare på batteriet. Går vi videre til vores Seka 704, så er der her tale om en storbror til Seka 799'eren. For vores Seka 799 har en maksimum kapacitet på 200 kg med en graduering på 100 gram, så kommer Seka 704 ind nu med en maksimum kapacitet på 300 kg og en graduering på kun 50 gram. Det er altså 100 kg mere maksimum kapacitet, men med en nøjagtighed på 50 gram. Altså en halvering af det, der er på Seka 799. Ligesom vores Seka 799, så kommer 704 med en søjle lavet af stål. Derudover har den en lidt større trædeflade her, som er lavet i støbt jern med en stor skridsikker gummimåtte ovenpå. Denne plade er fuldstændig tiltsikker, det vil sige, at hvis en patient træder skævt ind på vægten, så vælter vægten altså ikke. Den bliver stående, hvor den er. Så selvom det er en meget robust vægt, så har den ligesom vores Seka 799 også monteret hjul bagpå. Så hvis det er nødvendigt, så kan den faktisk flyttes fra A til B. Går vi videre til displayet på vores Seka 704, så har denne selvfølgelig også en række funktioner. Blandt andet har den alle de samme funktioner som vores Seka 799, men derudover har den selvfølgelig et par ekstra S op i ærmet. Blandt andet har den mor-barn-funktionen plus pre-tag-funktionen, som gør det muligt at eliminere for eksempel 1,5 kilo tøj, inden du foretager vejningen. Derudover er det også muligt, hvis du skal veje børn eller for eksempel folk med Parkinsons, at slå dampening-funktionen sammen med auto-hold-funktionen til på vægten. Dette gør det muligt at veje en urolig person, og vægten vil selv søge en stabil vægt og fryse denne, når den har fundet den. Afslutningsvis kan det nævnes for Seka 704, at den er integrerbar med sundhedsplatform og andre elektroniske patientjournaler, så hvis din arbejdsplads eller hospital har planer om, at det er noget, der skal ske på et tidspunkt, så er det altså Seka 704, der er vejen fra. Både vores Seka 799 og Seka 704 bliver leveret med et fuldsat batterier, så den kan komme ind i omløb lige med det samme med modtagelse. Har du brug for en fast strømforsyning, så kan du bestille vores Seka 447 ved siden af. Og skal du måle højde, så kan du eventuelt overveje vores Seka 220, som er en højdemåler, der kan monteres bag på vægten. Den kan bruges på både Seka 799 og 704. Arbejder du i en afdeling, hvor du jævnligt skal veje børn, så kan du eventuelt overveje at kigge efter vores pandabjørn, som også kan monteres bag på vægten og gør dermed vejning af børn til en leg. Det var alt, hvad jeg havde om vores Seka 799 og Seka 704 i den her omgang. Jeg håber, at du fik besvaret nogle spørgsmål og blev lidt klogere på vægten. Og er der noget, jeg kan hjælpe dig med, så tøv endelig ikke med at række ud.